Så står jeg her i vores nye lejlighed, som vi så småt er ved at være på plads i, som I også kan se i de flyttevlogs, jeg har delt på min kanal. Der kommer forresten snart en tredje flyttevlog, hvor vi sådan kommer rigtig på plads, og så skal der selvfølgelig nok komme en apartmenttur over hele lejligheden. Men nu synes jeg lige, at vi skulle få et lille tilbageblik til vores gamle lejlighed. Jeg filmede nemlig sådan en lille apartmenttur, et lille farvel til lejligheden, da vi var fuldstændig færdige med at tømme den og gøre den rent. Og så lukker jeg døren og kan ikke åbne den igen, fordi at nøglerne er inde i lejligheden, og så har ejendomsmægler den sidste nøgle, som de nye ejere fik, så de kunne låse sig ind i lejligheden. Så det klip, I skal se nu, er et sidste farvel til vores gamle lejlighed, som vi boede i 3 år. Og det var der, vi fik Elvira. Og ja, det var også der, vi boede, da Mark havde friet til mig, til Elviras barndåb sidste sommer. Og det er bare der, vi har haft nogle gode år. Mark og jeg havde 2 gode år der, inden vi fik Elvira. Ja, det er bare en lejlighed, der betyder sindssygt meget for os. Og en vildt, vildt fed lejlighed. Så den vil jeg sige farvel til for good i den her video. Og så skal det handle om den nye lejlighed herfra, hvor der også kommer både en tom lejlighedstur og en lejlighedstur, når vi er flyttet ind. En fuldmøbleret lejlighedstur, det ved jeg ikke, hvad hedder. Men her kommer i hvert fald et lille klip fra den gamle lejlighed. Farvel stue, hvor vi har brugt mange timer på at se fjernsyn. Farvel køkken, hvor der er blevet lavet meget god mad. Farvel udsigt, som vi kommer til at savne vanvittigt meget. Shit. Altså sådan en udsigt her får man jo aldrig igen, og vi har holdt de vildeste nytårsaftener med den her udsigt. Shit. Farvel gæsteværelse, børneværelse, som det aldrig nåede at blive. Farvel entré. Dejlig stor entré. Farvel badeværelse. Og farvel soveværelse med lige så fantastisk udsigt. Nu har vi boet i den her lejlighed i knap 2 måneder, og som I også kan se løbende i de forskellige flyttevlogs, så har vi faktisk endt med at lave ret meget på lejligheden, som vi egentlig ikke troede, vi skulle til at starte med. Vi troede egentlig bare, at gulvet skulle slibes og at væggene skulle males, men vi er også endt med at sparte loftet ud og renovere badeværelset og give køkkenet en omgang og give entréen en omgang. Og ja, alle værelserne har selvfølgelig også fået lidt kærlighed og lidt personlige touch. Så der er faktisk sket rigtig, rigtig meget her i den nye lejlighed, som vi egentlig ikke troede, der skulle ske. Men vi kunne bare mærke, da vi flyttede ind, at vi trængte til at gøre det til vores eget, ligesom vi gjorde i den gamle lejlighed. Den gamle lejlighed satte vi også i stand. Ordnede gulve, vægge og loft, og der kom nyt køkken og nyt badeværelse. Og nyt i entréen og nyt på soveværelset. Så den gamle lejlighed fik også en ordentlig omgang, og det har den her nye faktisk også fået. Ja, det skal bare føles rigtigt, når man flytter ind, og det skal føles som sit eget. Og det synes vi først, det gjorde, da vi ligesom fik fikset de ting, der haltede lidt, og som vi ikke rigtig følte var vores. Og det er vi faktisk så småt ved at være på plads med nu. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at I skal følge med. Og så synes jeg, at I lige skal tjekke de 2 andre flyttevlogs ud, så I kan se, hvordan den her lejlighed den så ud før. Og hvordan den efterhånden ser ud, og så kommer der snart en flyttevlog omkring, hvordan den ser ud nu. For der er sket rigtig, rigtig meget mere. Og så kommer der selvfølgelig også snart en vlog omkring den her mave her. Det er fordi, jeg er gravid til de her, der ikke lige har fanget den.
Det kan man også lynhurtigt finde ud af, hvis man hopper ind på min Instagram. Men tjek de andre videoer ud, og så ses vi meget snart igen. Hej hej!